Hej og velkommen til den her video. I den her video vil jeg vise, hvordan du kan lave din egen kroge til kaninhop. Man kan også købe dem selv, men det kan efterhånden blive dyrt, især når man ved, hvor let det er selv at lave dem. Så bare kig med. Det du skal bruge er ret enkelt. Metaltråd, tang og pind eller et eller andet dims. Lad os komme i gang. Man skal bruge noget godt metaltråd. Det må ikke være alt for blødt, for ellers så holder krogen ikke særlig lang tid, hvis I bare bøjer så lidt. For eksempel det her. Det er slet ikke stærkt nok. Det skal helst være ligesom det her, som er rigtig stærkt. Det må selvfølgelig stadig gerne kunne bøje, så man kan lave krogene, men det skal ikke bøjes alt for lidt. Så skal du tage din pind til at bruge til at forme krogene og lægge en sten over, så den sidder ordentligt fast på bordet, så den ikke bliver ved med at rykke, når man laver krogene. Så tag et stykke af ståltråden som vist og begynd at forme det. Gør det samme på den anden side. Nu ser den sådan cirka sådan her ud. Så find en stærk tang eller saks frem, der kan klippe ståltråden over. Så nu skal jeg bare den resterende ståltråd over, så den kommer til at passe i længden. Så nu ser den bare sådan her ud. Jeg vælger alligevel at trimme den lidt mere, da jeg synes, den blev lidt for lang, da de heller ikke skal være for lange. Men nu stadig, at de to ender skal være lige lange, så den ikke kommer til at være skæv inde i træet. Man kan også lave dem sådan her. Det fungerer bedst, når de er båret her, og det gør man på en rigtig simpel metode, som jeg lige viser. Man skal have en kant, helst sten, som jeg gør, og så bare banke forsigtigt, som jeg gør på videoen. Du skal bruge lim, boremaskine, et lille bord og en hammer. Og noget træ eller kaninspring selvfølgelig. Jeg starter med at tegne op der, hvor jeg gerne vil bore, og det er selvfølgelig på enderne af krogen. Så find din boremaskine frem og bor et passende hul. Jeg vil selv anbefale en centimeter, da det ikke er for dybt eller for lavt. Når du har lavet det, kan man altid tjekke, om krogen passer ordentligt i, før man begynder at lime osv. Så find limen frem og lav et lille bitte stykke lim lige over hullet, så krogen ikke kan falde ud, når man bruger den. Og så sæt bare krogen forsigtigt i. Og begynd at hamre. Jeg må selv indrømme, at jeg gjorde det lige lovligt voldsomt her, og det er bestemt ikke nødvendigt, at krogen bliver bare grimt af det, så kun meget forsigtigt. Og så som I kunne se, blev den ret grim og sådan stor, hvis I, ja, det er ikke så godt. Så prøver jeg så bare med den anden og bruger helt samme metode, og det her, det er den pæne krog, som også var båret på enden. Her banker jeg så forsigtigt, meget forsigtigt, da det slet ikke er nødvendigt at banke hårdt. Og som I kan se, er den blevet rigtig, rigtig fin i forhold til den anden i hvert fald. Så jeg håber rigtig meget, at nogen af jer kan få rigtig meget glæde af den her video, og måske selv prøve at lave nogle kaninhop-kroge selv derhjemme, hvis I gerne vil bygge spring. Så tusind tak, fordi I så med, og husk at abonnere og subscribe. Eller ja, bare subscribe, eller ja, det er det samme. Farvel.